Hej og velkommen til denne her video. Så er det fredag morgen i dag, og det er lidt mærkeligt, at der ikke kommer X-Factor i dag. I fredag er min yndlingsdag på hele ugen, og der er så mange ting, der er anderledes lige her nu. Og det er det jo for os alle sammen her i Danmark. Og ja, Nadia var jo på besøg i går, og det var rigtig hyggeligt. Og i dag, der skal Sofia sove hos Nadia. Jeg ved ikke helt med Malle, om hun har lyst, eller hun bliver hjemme. Men Sofia skal i hvert fald også sove hos Holly. Så vi skal lige nå at lave lidt video her og hygge her, inden de tager over til Holly. Disney-show. Om der kommer Disney-show i dag? Det tror jeg. Hvad mere? Jeg tror, at Sofia, grunden til, at der ikke kommer X-Factor, ikke? Jeg tror, grunden til... Nej. Rolig, hunden. Nå, det er fordi, de slås hundene. Ej. Hør, hun knurrer, Carla. Knurrer hun af dig. Du må ikke nærme. Det er fordi, I slår som kærlighed. Mila, du skal ikke knurre, Carla. Ej, Carla, du skal ikke bide hende i numsen. Hvad laver I? Leger I eller slås I? I leger. Nej, jeg tror, det slås, fordi Carla, hun er halen oppe, og Mila, hun er halen nede. Så tror jeg, at hun er lidt nervøs. Jeg tror ikke, Mila, hun kan lide det, men jeg tror, at Carla kan lide det. Sofia, prøv at fortælle, hvordan du havde det her til morgen. Dårligt. Hvordan dårligt? Altså, jeg blev lidt varm, og så havde jeg ondt i maven. Og så når der var gået lidt tid, så fik jeg... jeg fik også lidt... Jeg blev i hvert fald kvalme. Og når der gik lidt tid, så fik jeg også ondt i hovedet, og jeg var varm i panden. Og så jeg havde stadig ondt i maven. Og det har også det, jeg har nu. Tror du så ikke, du skal blive hjemme for Nadia? Nej. Vi skriver bare lige til Nadia, hvordan du har det. Ja. Så er det op til Nadia. Ej? Du virker nu ellers frisk nok, vil jeg sige. Altså, du hopper noget rundt, vil jeg sige, så jeg er altså ikke så bekymret. Du virker ikke syg. Nej. Derfor kan man godt have det dårligt. Jeg tror, hundene de har en eller anden skør crazy leg. Ja, det kan det godt sige. Min hunde. Du elsker, ja, du er også en god hund. Ja, det er du. Sofia, pas på håret, det tykke komiks. Du elsker dine hunde. Prøv at fortæl, hvem du havde oppe i morges. Hamster. Eva. Eva? Ja, og det og synes hun, jeg er så hun fint. Hun er blevet så tam, og hun bider slet ikke mere. Hun bider i hvert fald ikke mig og far. Nej. Jeg vil ikke, altså, om hun bider jer. Du har Eva jo hver dag, ikke? Ja. Det synes jeg er så sødt, at I stadig husker at snakke altså, med Eva. Hun har ikke engang bidt mig en eneste gang i dag. Heller ikke far. Nej. Altså, det er jo mest til at tage Ella op. Ja, og det er ligesom, hun vil kun være op i en kort periode, kvarters tid eller sådan noget, ikke? Så gider hun ikke rigtig mere. Nej. Nå. Jeg synes, hun ligger under putter med Mila. Mila. Din honey. Au. Ej, Mille. Og det skal være hos mig, ikke hos mor, hos mig. Ja, hos mig, hos mig, hos mig. Nå, du elsker det, din hund, hva'? Du er sådan en loser. Hvad vil du have til morgenmad, skat? Vil du have en toast, eller vil du have noget havregryn? Lad os se. Nachos, lasagne og spaghetti med kødsovs med pastaskruer og... lad mig se, toast. Åh ja, tror du, det er et restaurant her? Og et menneske. Ej, du spiser da ikke menneske. Du er da ikke en kannibal. Du er crazy, lille ven i dag. Skal du bare lave toast? Nej. Du elsker dig toast. Du elsker dig toast, Sofia. Hvad? Så er jeg bare de der ruller. Skal du have din runde ringe? Ja. Og jeg er ikke godt af ringe. Nå, hvad så? Havregryn. Mødte jul. Hun elsker at møde jul i år. Mm. Ja, du vil. Så kan jeg. Vil du være først med? Så kan jeg. Det er fordi, vi lige har taget et billede til forsiden, og Mila, hun stiller sig op. Altså, det begyndte i sommerhuset, det er vildt fedt. Ja. Hun lå som fotomodel hver gang, jeg skulle tage billedet. Tæppet, og hver gang jeg fjernede hende fra tæppet, så lagde hun sig bare op igen, helt som hun gjorde før. Hun ville bare have, at jeg tog billedet af hende. Jeg tror godt, hun kan lide opmærksomhed.
Hun elsker kærlighed. Hun har faktisk brug for mere kærlighed, Carla. Hun elsker opmærksomhed. Ja, du er en god hund. Prøv at spørge mig, om hun vil give på det. Kan du give på det? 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 Nå, det gør hun. Skal vi så give hende en godbid? Jamen, vi har vist ikke nogen. Åh, nej, Carla kommer. Og kommer Carla. Hun nubber hende. Hun bider hende i nubsen. Nu kommer Carla. Nu kommer løven. Nu kommer løven. Nu kommer løven. Hun sprang derovre til her. Nu kommer løven. Ej, hun er der løven. Nu kommer løven. Løvernes dronning er efter dig. Løb. Nu kommer løven efter dig. Hun ryster. Jeg tror, hun er bange for Carla, fordi Carla nogle gange lige bider den i numsen. Så hopper hun. Men hun kan løbe stærkere end Mila end Carla. Har du set Mor, hun vil gerne have flere pebere. Hvad var det Malle, der kom der? Ja, vil du have flere billeder? Ja, du vil have flere billeder. Ej, nu går hun jo helt amok, Sofia. Hun går helt amok. Vil du have flere billeder, så kan vi. Malle, har du fundet om du skal sove hos Nadia, eller du vil blive hjemme hos mor og far? Nej, jeg ikke. Hvad siger du? Du bestemmer helt selv. Hvis du gerne vil over til Holly også, så er det helt i orden. Og hvis du gerne vil være hjemme, så siger du det bare. Kig lige på mig. Du bestemmer selv, skat. Ja. Du bestemmer helt selv, hvad du har lyst til. Ja, det går. Sofia siger, hun var lidt dårlig i morges, men jeg synes, hun virker frisk nok. Altså, det vil jeg gøre. Ja. Jeg vil gerne komme. Så, men vi kan jo lige skrive til Nadia, at Sofia har følt, hun har haft det skidt, men hun virker frisk nok. Men hvis du fryser på dine sokker eller fødder, så gør du bare det fede hernede. Vi har alligevel været sammen med Nadia i går jo, så. Nå, Carla. Sad jeg og spytte vand i hovedet på Nadia med vores grinevideo i går? Nå, Carla. Hvornår beslutter du dig så, om du vil så også holde i dag, eller være hjemme hos mor og far? Men aldrig. Malle! Mille! Se, vil du have billeder sammen med Sofia? Ej, hun er bange for Carla. Se. Carla! Carla bider ind i numsen. Se, Carla står på dig lur. Ja. Kom her. Du er nu bange. Hun er bange. Kom, Carla. Lånes kong. Lånes dronning. Hun er bange. Jamen, hun er bange. Kom, hun er bedre end om sin. Bare så om sådan en vild. Hun er bare lavet, som om hun kunne klare alting. Og så nu er hun bare sådan en lille bange. Er du bange? Sådan en lille skræm. Kom, Carla. Carla, hun vil bare kærlighed også. Men altså, måske skal vi huske at give Carla kærlighed også. Jeg tror bare, de konkurrerer om det. Konkurrerer I om kærlighed? Det hjælper faktisk. Og til Sofia for kærlighed. Nå, Malle, hvad vil du have til morgenmad? Det gør jeg mere. Altså, Sofia vil gerne have møllehjul. Ja. Hvad vil du have? Vil du have møllehjul, altså sådan en slags rundstykke, eller vil du have sådan nogle havregryn, det elsker du? Møllehjul. Møllehjul. Det kan være, jeg skal dele et møllehjul, så. Er der ikke så mange? Der er kun 2, tror jeg. Nå, okay. Der er 2. Hvis jeg tager bare knækbrød, så de kan godt få et værmest. Det er lavet toast. Åh ja. Det kan de finde ud af. Det finder ud af, nå. Ja. Nu skal vi lige nyde vores morgenkaffe. Kan I sige tak for det, I så mad? Kan I ind og sige det? Tak for det, I så mad. Kom. Ja, det er jo de så mad. Tak for det, I så mad. Vi går lige ind til Sofia, så Sofia også lige kan sige farvel, ikke? Nå, Carla. Ej, nu får du kærlighed, Malle. Hun er jo også sød, ikke? Jo, hun er da så sød. Carla, du fælder. Hun fælder meget, ikke? Nå, jeg må hellere lige gå ind til Sofia, så hun også lige kan sige farvel. Hvad laver du, Sofia? Altså, jeg mangler meget med blyantspidser, så alle blyantspidser er dem, der gør her nu. Åh, er det alle dine blyantspidser? Jamen, jeg prøver at finde flere her. Hold da op, hvad har du mange? Herinde på dit værelse. Jeg står lige herinde på Sofias børneværelse. Og prøv at se, hvad blyer Sofia har. Og viskelæder. Og viskelæder. Og pusser. Men nu husker du lige at holde værelset, ikke? Ja.
Jeg har ryddet så pænt op på Sofias værelse. En lille tape. Åh ja. Så der er virkelig sådan en gymnasie. Så nu skal vi lige prøve at holde det lidt. Gymnasie. Ej, hvor har du mange, Sofia. Jeg tænker, at den skal være helt her til med flyvespidser. Nå, Sofia, jeg kom ind til dig, så du også lige kunne sige tak, fordi I så med. Hej, hej, tak fordi I så med. Hej, hej.